Han er på banen, fylder kanen for at flyve afsted. De små nisser laver gaverne, som han snupper med. Helt uden vinger danser, springer rensdyrspandet på ni. Snart de overhaler karltårnen, de tårner forbi. Forrest Rudolf, Reni, Hopla, Halen går som Bornholm og Spendu. Ja, sådan en tur på stjernehimlen er for rensdyr. Natten får sne, klokken slår tre, og lyt nu lyder der trin. Er det sandt, som hun med sækken, der nu lister sig ind? Og lillebror, han ligger på en lur på, hvem det er. Hopper op og hen mod pejsen på ti små kolde til. Og her ser han julemanden strege ud på sin blok. Det er så cool at få gaver i sin sok for sådan en knæknok. Det bedste ved jul. Mange har haft en juleaften, hvor det banker på døren. Far går ud, og gæsten spørger: er her mon nogen søde børn? Ja, kom kun ind, du gamle julemand, tag blot sækken med. For jeg tror da godt, jeg finder et par stykker et sted. Mor giver julemanden risen, grød med mælk og en smørklat som gul. Husk selv som barn, det søg den 24.